Det her er min portfoliemappe, og her er vi under mappen udleveret materiale, hvor vi har fået udleveret alle vores materiale omkring til det, vi har lavet i timerne. Nu vil jeg gå videre ind under egne noter, og her har vi ligesom lagt modul 28 ind, og så har vi ligesom fået udleveret nogle opgaver, og så har vi ligesom skulle lave det. Og så herude kan vi blandt andet se en gang, hvor vi lavede en skulpturanalyse, og noget opsamling på Gerda Wener, og en analyse af Bjørn Nørgaards Venus Paraphrase, hvor vi så skulle finde eksempler på for eksempel ting. Og så har vi næste side her, som jeg har kaldt modul 28, som også var med på udleveret materiale, så jeg ligesom kopieret det for udleveret materiale ind i egne noter, så jeg ligesom har det og kunne svare på spørgsmål. Her skulle vi vælge et billede, og jeg kan desværre ikke lige huske hvorfor. Sidste ting her, det var at vi skulle søge på nettet omkring en kunstner, der hed Giacomo Bella, eller Carlo Cara, eller She Nielsen. Og vi skulle så vælge på billeder ud, og skrive det ind i egne noter, som der står her. Og skulle vi gøre rede for, hvordan kunstnerne skaber indtryk og bevægelse og dynamik i deres billeder. Jeg har altså valgt det her ene billede, som jeg synes er flot. Og så bagefter så skulle vi lave det en praktisk opgave, men jeg har ikke fået noget billede sat ind af det, desværre. Så er vi kommet ind til hjemmearbejde-mappen her, hvor vi har lavet en aflevering, en skulpturanalyse, som det har vi gjort på den måde med, at vi har lavet PowerPoint, tror jeg det er det jeg har gjort, og så har jeg filmet det, og så ind over PowerPointet, der har jeg lagt min stemme ind, og så har jeg fortalt de forskellige ting omkring skulpturanalysen. Og jeg har så fået et feedback tilbage fra dig, hvor du så har sendt en lydfil. Og herover har vi en arkitekturanalyse, som vi skulle skrive herinde, hvor vi fik udleveret nogle huse, mange forskellige huse, hvor vi så skulle prøve at analysere husene på både på forskellige måder, både det indre og det ydre, og på måske meningen med det. Og så har du så givet feedback på det og sådan noget der. Så ja, jeg prøver at få sat nogle billeder ind her, som ligesom man kan få et indblik omkring, hvordan hus er. Man kan jo se på billedet, at det er meget, ligger meget ude, så det er væk fra alting, så det er ikke ligesom et malt hus, hvis man kan sige det på den måde. Nu er vi så kommet helt tilbage, eller over i vores visualiseringsopgave, eller min visualiseringsopgave, mappe. Og her har vi billeder fra allerførste time, hvor vi fik udleveret nogle klodser, hvor vi sad i grupper rundt bordene, hvor vi skulle sætte de her klodser i en bestemt ting, og så skulle vi ligesom tegne 2 billeder af dem. Og så det første billede her, der skulle vi ligesom prøve at tegne de klodser, vi har sat ind i midten, med mere sådan et dybde i billedet, så ligesom du kunne se, at de stod forskudt af hinanden, og ikke stod sådan lige oppe af hinanden. Hvorimod at det her billede nummer 2 her, det er meget mere sådan der, uden dybde, det er bare lige på tegning. Så du kan ikke se, hvad der ligger forrest eller bagerst, eller hvad der er bredt eller langt, eller ja. Her til næste stage i visualiseringsopgave, der fik vi den omkring landskab og rum, at vi skal lave en collage, og motivet skal være landskab, som du forestiller dig, og så skal du bruge 3 dybdeskabende virkemidler, og så har vi så fået udleveret de forskellige dybdeskabende virkemidler: overlapning, farveperspektiv, forgrund, baggrund, mellemgrund, optiske gradienter, størrelsesgradienter, lineære perspektiv og repoussør. Og her har vi så fået et eksempel på en collage, og her har jeg så lavet min collage, hvor jeg har brugt forgrund, mellemgrund og baggrund, og så har jeg brugt overlapning, som man blandt andet kan se her og her, og så ligesom forgrund med det her i forrest, og i baggrund, og så den her, eller i mellemgrunden, og så det her helt op i baggrunden. Her har vi arbejdet med minimalisticitet, hvor vi har brugt nogle legoklodser. Vi har arbejdet 2 og 2 sammen, og vi har her valgt at bruge nogle legoklodser, der står helt lige op hinanden, og danner et symmetrisk system. Altså, vi havde ikke flere legoklodser, men vores system her i legoklodserne
Vel sagtens kunne have været meget større, men vi havde desværre ikke flere Lego-klodser tilbage. Ja. Vi har også været på tur med holdet her, biblioteksholdet. Vi har været på Gentofte hovedbibliotek, hvor vi skulle kigge på den her skulptur af en art. Det er en installation, som det hedder. Den er ligesom blevet bygget efter det rum, den står inde i, lige på den måde. Og den er ligesom meget fed, og fordi hver gang, hvis du kan ikke se alle de forskellige ting, der er, hvis du står for en vinkel af. Du er ligesom nødt til at gå rundt, hele vejen rundt om den, for at opdage alle de nye forskellige ting, der ligesom er i den her installation. Det her, det var en af de mere sjove opgaver, synes jeg selv, fordi vi fik udleveret en opgave, der gik ud på, at vi skulle bygge en figur, som slet ikke så ud, eller så ens ud fra nogen sider af. Altså det man næsten overhovedet ikke har nogen symmetrisk sammenhæng. Og det synes jeg klaret meget flot selv. Med at her er den anderledes, her er den anderledes, her er den anderledes, her er den anderledes, og her er den anderledes. Den er fuldstændig anderledes alle steder. Og det synes jeg er meget fedt. Vi fik sådan en opgave her, med at vi blev inde i nogle grupper, og så skulle vi lave et installationskunstværk. Og vi har ligesom lavet det her, hvor 3 drenge, de sidder på en bakke på Gammel Hellerup Gymnasium, med en masse blade, hvor de læser og har dem på hovederne, og alt muligt ligger og flyder ud over det hele. Det vi mener med det her, det er måske, unge tager måske ikke skolen lige så seriøst længere. Altså det vil sige, altså, i forhold til hvad de gjorde i gamle dage måske. Men unge læser aldrig for eksempel bøger eller aviser, eller finder en sjovere eller nemmere vej at komme igennem ting på, hvis de skal igennem noget med skolen. For eksempel nogle gange bruger de deres telefon, og så kan de lige slå op på nettet, sådan der, hey, hvad skete der i går, i stedet hvor de skal læse det i avisen eller sådan noget der. Så det, de gør det meget mere nemmere i dag. Her skulle vi prøve at, eller vi skulle vælge et billede, og så skulle vi ligesom få barok, eller ligesom gøre det barok. Og det har jeg ligesom prøvet herover ved at tegne, eller her er det originale billede, og her har jeg prøvet ligesom at tegne de forskellige farver lidt stærkere, og ligesom her hans jakke lidt mere mørk sort, og hans sko, og gulvet har jeg prøvet at tegne lidt lyser. Og jeg har ligesom prøvet at lade de her farver nederst i billedet her være lidt mere kraftige, som jeg har prøvet at tegne her, og så det her tegn, eller her på billedet her, være lidt sådan lidt mere sløret på den måde. Lidt tidligere i den video har jeg også forklaret omkring det her, vi skulle søge på de her billeder, hvor jeg så valgte et billede, og her har jeg så den praktiske opgave, hvor vi skulle klippe nogle trekanter ud, eller cirkler og alt, eller ja, og så skulle vi sætte dem sammen på et stykke papir, og så skabe et andet. Og det vi gjorde det i gruppe på bordet det her, og det gjorde vi på den måde ved, at vi lagde papiret, og så tog vi alle vores klippe ud ting, eller vores stykker papir, og så kastede vi det bare ud på papiret, så ligesom gav det her, de her forskellige mønstre, eller ikke mønstre, men udklip, hvad man vil kalde det. Så det ser ret fedt ud, synes jeg selv, og det er meget godt fundet på, vil jeg selv sige.